Det er blevet tid til at gemme mig. Okay, skal jeg gemme mig som en... eller måske en... Nej, nu har jeg det. Jeg gemmer mig som en... Og så bliver jeg aldrig fundet. Oh no! Det gør de. Det gør de, bedurene. Åh nej, de har allerede fundet mig, bedurene. Bedurene, nej, bedurene, nej, nej, nej. Og så lige tak til Oliver, Flux og Bastian, fordi I har subscribet. Mange tak. Og du kan også få mulighed for at dukke op. Bare tryk på subscribe nu.